penge. Det handler om cha-chang, baby. Det handler om penge. Det handler om cha-chang, baby. Det handler om penge. Det handler om cha-chang, baby. Det handler om penge. Det handler om cha-chang, baby. Nummer 1. Den forklarer en ændring i en virksomheds likviditet over et regnskabsår fra start til slut, fra primo til ultimo. For eksempel vil en ændring fra 10 til 30 i en given post blive vist som en ændring på 20. Nummer 2. Likviditeten er de penge, som kan bruges øjeblikkeligt og omfatter kassebeholdninger, indestående på bankkonti og andet, som hurtigt kan omsættes til likvider. Nummer 3. Elementer uden likviditetsvirkning fjernes, og det er dermed kun indbetalinger og udbetalinger, som påvirker likviditeten. En indbetaling vil have en positiv effekt på likviditeten, mens en udbetaling vil have en negativ effekt på likviditeten. Det handler om penge. Det handler om cha-chang. Nu skal vi læse en pengestrømsopgørelse. Og først så vil jeg lige forklare lidt om pengestrømsopgørelsen. Bagefter vil jeg vise jer, hvordan man danner sig et overblik, og så vil jeg gennemgå hele opgørelsen. I opgørelsen gennemgås alle posterne med likviditetsmæssig virkning, det vil sige indbetalinger og udbetalinger, under de 3 kategorier: driftsaktivitet, investeringsaktivitet og finansieringsaktivitet. Hvert tal angiver en ændring fra den pågældende post i det pågældende år. Hvert punkt kan læses direkte. Det vil sige, at hvis du bliver spurgt om en ændring, kan du se direkte under posten, hvordan ændringen har været. Et positivt tal har en positiv virkning for likviditeten, og et negativt tal har en negativ virkning på likviditeten. Negative tal kan vises enten med et minus foran, eller en parentes omkring tallet. Hvis du ikke forstår alle posterne, skal du ikke gå i panik. Det vigtigste er, at du kan se, om de har haft en positiv eller negativ virkning. Undgå at arbejde for meget, og begynde at regne på noget af det. Til at starte med vil vi danne os et overblik. Det gør du ved at finde den overordnede pengestrøm over året. Det gør du nede i bunden, hvor der står pengestrømmen i alt. I det her eksempel er der for eksempel i 2010 en negativ pengestrøm på 8 millioner, og i 2011 en positiv pengestrøm på 6 millioner. Derudover kan du kigge på de 3 forskellige aktiviteter. Driftsaktivitet, som i 2011 havde en positiv likviditetsvirkning på 521. Pengestrøm fra investeringsaktivitet, som havde en negativ likviditetsvirkning på 80 millioner. Og pengestrøm fra finansieringsaktivitet, som havde en negativ pengestrøm på 435 millioner. Til sidst er der en positiv pengestrøm på 6 millioner til overs, og det er den, som forklarer den overordnede likviditetsvirkning. Nu vil jeg gennemgå de enkelte poster og forklare deres likviditetsmæssige virkning. Driftens likviditetsvirkning. Der tages udgangspunkt i resultatsopgørelsens resultater primær drift. Den næste post er afskrivninger, som tillægges driftsresultatet for at neutralisere deres virkning. Det gør man, fordi afskrivninger ikke har likviditetsvirkning. Den næste post er ændringer i driftskapital. Det relevante her er, at den har en negativ virkning. Derefter kommer andre indtægter og omkostninger. Den har også en negativ virkning. Og det samme har betalt selskabsskat. Investeringernes likviditetsvirkning. Pengestrøm fra investeringsaktiviteterne omfatter betalinger som følge af køb og salg af anlægsaktiver. Den første post i investeringsaktiviteten er kapitalforhøjelse i datavirksomheden. Igen er det relevant, at den har en negativ virkning på likviditeten. Derudover er der køb og salg af aktiver. Køb har en negativ virkning, og salg har en positiv virkning på likviditeten. Det I skal være opmærksom på er, at køb har en negativ likviditetsvirkning, da det er penge, der kommer ud,
og salg har en positiv virkning, da det er penge, der kommer ind. Finansieringens likviditetsvirkning. Den første post i finansieringsaktiviteten er renteindtægter. De har en positiv virkning, da det er penge, der kommer ind. Den næste post er renteomkostninger, som ingen virkning har. Det skyldes, at virksomheden ikke har betalt renteomkostninger. Og den næste post er betalinger til eller fra tilknyttede virksomheder. I det her tilfælde til virksomheder, da det har haft en negativ virkning. Til sidst, under pengestrøm i alt, kan du se den samlede likviditet per 1. januar, som var på 3 millioner i 2011. Likviditeten per 31. december var på 9. Det giver så under pengestrøm i alt en overordnet ændring på 6 millioner i 2011. Det handler om penge.